Hvordan sover man godt udendørs? Når jeg er ude på mine vandreture, ser jeg ofte, at mange mennesker stoler på tynde lægunderlag eller slet ingen. Det fik mig til at spekulere på, hvordan de formår at sove godt udendørs. Nå, det gør de nok ikke. Fordi mit gamle lægunderlag ikke holdt mig varm og gav mig ondt i ryggen. Og de fancy modeller, jeg fandt, var for store og tunge til camping. Hvorfor findes der ikke et lægunderlag med tyk, stærk isolering, som hverken koster en formue eller er besværligt at bære? Så jeg lavede noget research og så en masse flotte anmeldelser af Fjällbys Mattress, da de havde en 30-dages prøveperiode, besluttede mig for at prøve den. Da den ankom, blev jeg chokeret over den super tykke Air Value 4 isolering og det økonomiske design. Da jeg tidligere testede tykke lægunderlag, lå prisen på $300-400. Og ikke nok med det, den er super let med kun 750 gram, og desuden er den nem at pakke sammen. Men det bedste er den indbyggede fodpumpe, fordi den puster sig op så nemt. Med alt det i mente troede jeg, at det ville koste en formue, men da jeg så prisen, var det virkelig pengene værd. Desuden fik jeg den også under deres udsalg. En god madras er noget, alle behøver for at sove godt, og den er virkelig fremragende. Jeg linker til den nedenfor, så du kan se deres tilbud, og som jeg sagde før, så kan du teste den i 30 dage uden risiko. Klik på linket nedenfor og prøv den selv uden risiko.